sundhedsvæsen. Tag for eksempel bare de her overskrifter. 3.000 dør af infektioner på danske sygehuse hvert år, eller flere dør på hospitalerne i weekenden, eller denne her dårlig hygiejne dræber på sygehusene. Men måske så skal vi til at smide vores ret høje forventninger til et sundhedssystem i verdensklasse i skraldespanden, og i stedet for vende os til en ny virkelighed, en virkelighed, som politikerne burde fortælle os borgere om. Velkommen, Thomas Emil Christensen. Tak skal du have. Du er læge på Rigshospitalet i København, og så har du netop skrevet et åbent brev i Jyllandsposten til Danmarks sundhedsminister, nemlig Sophie Løhde. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvad er det for en hverdag, som du oplever, som har gjort, at du er gået til tasterne og så skrevet det her brev? Jeg oplever, at man på den ene side bilder patienterne ind, at de kan få et super godt produkt på sygehusene, de offentlige sygehuse, og samtidig så har vi ikke nogen som helst mulighed for at levere det produkt, blandt andet fordi rammerne ikke er i orden. Lægerne de har travlt med at lave sekretærarbejde, sygeplejerskerne de skal gøre rent og køre med patientsenge, så de kan ikke passe deres sygeplejerskerne. Og det er noget, du oplever i hverdagen, at den slags arbejde? Det er sådan, det er i hverdagen, for alt andet end personale, en læger, sygeplejersker er sparet væk. Det, som du har skrevet i det her åbne brev, som også er tilgængeligt mange steder på internettet, det er også noget, som Lægeforeningen bakker dig op i. Men hvad er det, du mener, at politikerne ikke tør sige til borgerne, som de måske burde sige? Det er meget vigtigt for mig at understrege, at det her det handler ikke om, at sundhedsvæsenet skal have flere ressourcer. Det skal vi ikke. Vi skal have noget ud af de ressourcer, vi har. Og hvis vi skal bruge ressourcerne fornuftigt, så er vi nødt til at begynde at prioritere i vores opgaver. Vi vil rigtig gerne have inviteret sundhedsminister Sophie Løhde ind i studiet, men det har hun ikke mulighed for, hun er på ferie. Men vi skal lige prøve at se et citat, som hun har sagt til Jyllandsposten, hvor hun kommenterer på den her sag. Svaret er ikke, at vi læner os tilbage og lader være med at stille krav. Tænk bare på de store fremskridt, der er sket på kræftområdet de seneste år. De er ikke kommet af sig selv. Nej, er de vel det, Thomas Christensen? Fordi de store forbedringer, der kommer, de bliver vel ligesom fordret af, at der er nogen, der stiller nogle krav, for eksempel sundhedsministeren. Er det ikke okay at så have nogle høje forventninger? Nu skal man ikke tro, at de forbedringer, der er kommet på kræftområdet, er sket, fordi at politikerne har gået ud og peget på kræftpatienterne og sagt, at I skal gøre det bedre for kræftpatienterne. De er kommet, fordi politikerne har peget på kræftpatienterne og sagt, at vi skal gøre noget for dem. Men det, politikerne glemmer at fortælle, det er, at når kræftpatienterne skal have en større bid af kagen, så er der nogle andre patienter, der får et mindre stykke. Så de har egentlig bare bedt os om at prioritere, uden at sige, at det er det, de gør. Men er det noget, som du konkret har oplevet, at der så er nogle patienter, som er blevet overladt til sig selv, mens der er nogle andre, der har fået en prioritering? Ja, så det er jo det, man gør, når man sparer andre steder i systemet, når man fyrer lægesekretærer og portører andre steder, så går det jo ud over nogle andre patienter. Så der er nogen, der simpelthen er blevet overladt til sig selv? Fuldstændig helt konkrete patienter, ja. Okay. Hvad er det så, du helt konkret vil have ændret? Jeg vil meget gerne have ændret den her idé om, at ting ikke må være et spørgsmål om ressourcer, for alting her i verden er et spørgsmål om ressourcer. Det kan vi lige så godt indrømme over for os selv. Så jeg vil meget gerne have, at politikerne fortæller mig, ikke bare hvem jeg skal tage mig af, men fortæller mig, hvem skal jeg vælge fra, når jeg står og skal behandle. Skal det være den ældre, meget demente plejehjemsbeboer, som bliver indlagt med lungebetændelse? Er det den patient, jeg skal vælge fra? Skal jeg vælge den kræftpatient fra, som jeg måske kan forlænge livet med, eller trække døden i langdrag for i en 2-3 måneder? Er det den patient, jeg skal vælge fra? Jeg skal vide, hvem jeg skal vælge fra. Og hvem skal fortælle dig, hvem du skal vælge fra? Det skal politikerne. Og det nytter ikke noget, at politikerne de kryver i flyverskjul lige så snart, at det bliver svært. For det her det er en enormt svær debat. Og det er det, de skal kunne. Og hvis ikke de vil påtage sig det, så skal de ikke være politikere. Og det er det, som du også gerne vil have et møde med Sophie Løhde om, sundhedsministeren, at sige til hende, det skal I ture og sige, at vi bliver nødt til at prioritere med den kage, vi ligesom har, som du også nævner før, og den som penge, vi har til rådighed. Er det sådan, det skal forstås? Lige præcis. Vi har i dag også talt med den forening, der hedder Danske Patienter, og de mener, at man skal måske passe lidt på med at sætte forventningerne ned til sygehusvæsenet. Prøv lige at høre, hvad de siger her. Politikerne taler i Danmark om et sundhedsvæsen i verdensklasse,
Og så kan man jo ikke forvente, altså så er forventningen i befolkningen jo også, at man skal have ydelser i sundhedsvæsenet, som er i verdensklasse. Men jeg synes sådan set, det er i orden at have høje ambitioner. Det er jo ikke sådan, at vi har et sundhedsvæsen i verdensklasse, men vi har nogle politikere, som har ambitioner på vegne af deres borgere, og i det her tilfælde patienterne, og det synes jeg er rigtig godt. Ja, hvorfor er det egentlig forkert at så stræbe efter at have verdens bedste sundhedsvæsen? Skal man virkelig sådan til at nedjustere, eller hvad? Man skal ikke stræbe efter et ideal, fordi så går det rigtig, rigtig galt. Man skal sætte sine ambitioner høje, men realistiske. Vi skal som personale presses lige op omkring vores kapacitetsgrænse, for så leverer vi. Hvis man presser os langt over vores kapacitetsgrænse, sætter nogle krav, som er fuldstændig urealistiske, som man gør nu, så ender vi med at blive apatiske og uansvarlige. Så stil endelig krav, men stil realistiske krav. Er det også sådan, at du på et tidspunkt har haft lyst til at sige, nej, men jeg har egentlig ikke lyst mere, fordi du er blevet presset for meget? Bestemt. Altså, jeg overvejer, jeg har ikke tænkt mig helt at give op endnu, men jeg har da overvejet, om jeg skal forblive læge i det danske sundhedsvæsen, jeg skal søge over i medicinalindustrien, eller et andet sted, som sagtens kan rekruttere en stor del af det utilfredse personale. Hvad frygter du, at konsekvensen den vil blive, hvis dit opråb og andre som dig, som også har stillet dig op og råbt vagt i gevær, kan blive, hvis det er, der ikke kommer til at ske nogle ting? Man skal handle nu, og hvis ikke man gør det, så vil der ske det, at de utilfredse patienter, de søger over i det private. Lige så snart der bliver skabt et marked for et privat sundhedsvæsen, så bliver det offentlige sundhedsvæsen fuldstændig smadret, fordi vi er så dårligt organiseret, at de kan hamre os af pinden, lige så snart de har et marked. Så det kommer de til at gøre. Og så ender vi i den situation, at vi har et sundhedsvæsen for dem, der kan betale, og et dårligt offentligt, hvis vi overhovedet har et tilbud, til dem, der ikke kan betale. Og hvis vi skal have det, så skal det være, fordi vi vælger det politisk, og ikke bare fordi vi behandler vores sundhedsvæsen uansvarligt. Mm. Og du taler om det politiske, og vi ville selvfølgelig gerne have inviteret landets sundhedsminister Sophie Løhde i studiet. Det havde hun ikke mulighed for, desværre. Men du, Thomas Emil Christensen, skal i hvert fald have tak, fordi du kom. Selv tak. Nu vil vi gerne lige tage jer med en tur tilbage til 19...